er Active Sunpro, og vi har 10 gode råd til udarbejdelse af en god forretningsplan. Sørg for at finde en rigtig god idé. Det er udgangspunkt for hele jeres opgave. Brug bare 5 minutter på Google, hvor I undersøger, at idéen ikke er set før. Det er vigtigt, at I kommer hurtigt i gang med at forsøge at skaffe kontakter, da vi har erfaret til lang tid at komme i kontakt med folk fra erhvervslivet. Husk at ringe i stedet for mail, da mails kommer bagerst i bunken, da vi ikke er kunder, og man virker mere engageret ved telefonopkald. Vi har erfaret, at samarbejdspartnere på universiteter og ved offentlige institutioner til og med er villige til at hjælpe. Sørg for at ikke lægge fast på én samarbejdspartner. Sørg også for skriftlig dokumentation på samarbejder og kontakter. Det er også vigtigt, at I hurtigt i forløbet får lavet en markedsundersøgelse. Diskuter de forskellige emner i gruppen og uddelegere det skriftlige arbejde. Og vigtigst er at gå i gang i god tid. Det skriftlige arbejde er omfattende. Held og lykke!